Velkommen til videoen om adfærdsfærdighedstræning i anvendt adfærdsanalyse, ABA. BST er baseret på ABA-principper, der lægger vægt på systematisk instruktion og forstærkning for at lære ny adfærd effektivt. BST består af 4 hovedkomponenter: instruktion, modellering, rollespil, prøve og feedback. Eleven får eksplicite og detaljerede instruktioner, der klart beskriver måladfærden og de ønskede resultater. Den fagprofessionelle demonstrerer den korrekte udførelse af måladfærden og fungerer som et visuelt og praktisk eksempel for eleven. Under opsyn af den fagprofessionelle øver eleven måladfærden, hvilket giver mulighed for at korrigere og forfine adfærden. Der gives konstruktiv feedback til eleven baseret på deres præstation, der fremhæver områder, der kan forbedres, og styrker korrekte svar. BST har mange anvendelsesmuligheder i forskellige sammenhænge, herunder uddannelse, egenomsorg og træning på arbejdspladsen. Træning af adfærdsmæssige færdigheder har vist sig at være effektiv til at forbedre implementering og udøvernes præstationer. Tak, fordi du så denne video om adfærdsbaseret færdighedstræning hos ABA.